tog hun sådan lige en ridehest. Der kommer ikke noget kaffe. Jeg drikker ikke kaffe. Så gammel er jeg ikke noget. Ja, det er der er ikke flere brug. Nej, jeg drikker slet ikke alt. Det er ikke kaffe, der er 50. Sådan her. Og så når du kommer til hjørnet, så kan du sagtens rulle den med ind. Men den skal blive omkring den indvendige sjælen, når du går den til. Og du må gerne gå igen. Der er slet ikke noget der. Men du skal altså stænderne Det siger jeg faktisk. Det er sundt et par kopper kaffe om dagen. Og så får man ikke skyde skulderen ud derovre, så du får masket ned op i barrieren. Så har du ikke nok udvendig side på. Det er jo sådan, at man er god til det. Godt. Så bliver det lidt et par kopper. Jeg er også begyndt at drikke kaffe senere. Ja. Det så godt ud. Det er med at skrive igen på det tilbage her. Så begynder at gå fremad nu. Den ristede over på højre sæde, nu her. Vi får slappe af på sig. Det gjorde den så lige. Jo, det så være fint. Sikker? Ja, den kører. Sådan. Ej, det er meget godt. Du mærker, hvordan du lige dykkede frem og tilbage der. Ja. Jeg havde Nova som den første. Længere sted. Godt. Ja. Og så her der vil den gerne trykke lidt mere ud mod barrieren, og så er det altså vigtigt, at du har lidt den der højre sjæl på, så du ikke får lov til det fra starten af. Men at du bliver ved med at rulle med. Ja. Godt. Sådan. Rigtigt. Nu kan vi sidde dernede, så kan vi drive sædet på det. Og så er det jo ved at være fast, at hun føler det til det. Så lige det en ting. Ja. Du har lidt nemmere ved at få det til at forme sig her, ikke? Fordi der skyder du skulderen ud til højre end det samme. Og det er bare vigtigt, Ja, at det jeg er har knap, en for men dig, du skal lukke den op på den der højre sjæl, så den bliver ved dig jo, ikke? Så den ikke får lov til at forsvinde ud, fordi det er det, du skal bruge, når du så skifter højre. Man skal jo tage det lidt. Jo, det klarer det. Det kan man ikke. Hyre det til, hvis man skal. Den skal garanteret den Ja, første. Det er lidt overhovedet. Jeg tror, det er forsigtigt. Ja, altså lige lidt, det er lidt den der, at du ruller med sådan fortil og runder lidt i lænden. Og lige at trække skulderbladet op. Ja, sådan. Og så tager jeg ned i hælen, så er hånden lige op. Så kan jeg lade lige havne. Ja. Resten, så du kommer til lige at stå i hånden. Og så du kommer op og sidder, så du lige skraber hånden, skyder hånden lidt frem. Læne lidt tilbage, så lidt op på udvendig hånd. Ja, sådan. Udvendig arm. Ja. Og så over. Ja. Yes, lidt rigtigt. Så ryger bøjlerne nemlig. Fordi du skal have benene ned langs på siden på den, ikke? Og ret lige smule bedre op til højre. Ja, men det er ordentligt, du tager det også lidt. Du kan bare vælge lidt til det. Jeg kender nogen, der er Fordi det kan jo ikke blive noget mod let. Det Der er bliver nogle 20 timer. mennesker, der ikke er noget med. Du kan godt tage det sammen. Den er ligeglad. De kigger der, og siger, der er ikke noget. Det er noget. Ja, jeg synes godt, Jeg har en blå. ja, jeg synes godt, det er noget. Godt. Lige op til det. Det er man selv langt ud. Det er også sådan set det mest. Jeg får også der lidt fint sammen kræfter. Så lige nok i den. Ja, det er fint nok. Nå, er det lige så slut? Ja, op i den. Det kan være komme ud på politiet. Du trækker Hvis de skulle gå med det, så er vi i stand til det. Så kan de hjem igen. Så er det måske til morgen. Og sådan en som det, det er også, hvor de var nede og kiggede på den. Når du sidder ned og rykker dig ind i siden på den, så arbejder du meget hårdt. Den der kan du med, den er fuldstændig ligeglad. Så skal nok tage dig med. Rigtig. Sådan der. Jeg har bare tænkt på, at du kommer til at sidde rigtigt. Op i pladsen hånden. Det er med tryk, så du får med i sjælen. Det er godt, du gør. Og skulderbladet sammen. Det er vigtigt, du kommer til. Sådan. Og du mærker lige to gange med sving der, ikke?
Hollandsk, det er rigtig... Hvor var der? Ja. Og der er lige strækhalsen. Så det er altså vigtigt, at du sidder rigtigt deroppe. Nogle stole ude på. Så kan de bare bringe noget kage og te hernede i stedet for. Hvad tager ned? Hvad vil du her? Kan der ikke stå det ude i ørken? Du skal helt deroppe, før du kan mærke, at du kommer til at skulle lige på den igen. Skal du have te og æble, eller hvad sagde du? Så kan I herude på os sidde. Du skal lige under dig. Og sjældent. Louise, du må holde selv. Så der får du faktisk bare imod, fordi den lægger bare røven ud af. Og der er rigtig ikke, så det er bedre. Så er det op på højre, og så trækker du lidt fast i det næste på venstre tøj, så du er frem til hånden igen. Og så tænk over, at du har så godt tøj, så du sidder fra i gang og frem med det røven, der sidder ned og sidder, og så tryk til, så du går mere op i hånden i stedet for. Sådan. Så. Rigtig. Højre. Højre. Ja, især lige nu. Ja, højre. Rundt til venstre. Rigtig. Højre sjæl. Sæt den rundt til venstre. Sådan. Ned. Det er da ikke så sjovt, jo. Ja. Sådan. Rigtig. Du kan mærke, hvordan det går. Sådan, det går så. Så lidt ned under. Jeg ved ikke, hvad det går til. Ja, fordi det er på plads. Godt. Så hjælper det mig. Okay. Og inden for hårdslaget. Det er også godt. Inden for hårdslaget. Ja. Opsid. Anden tilbage. Nu er de anden tilbage. Opsid. Opsid. Hold bak. Ja. Sådan. I venstre øjne her. Op på højre tøj. Rundt til venstre. Næste sjæl. Det sidder det. Ikke få lov til at trække det forover. Det er lige det, der siger, at det er det, der har du trukket dig med ud i hånden. Ikke? Fordi der sidder du skænken lidt tilbage, og knækken lidt frem, og så skuldrene lidt frem. Træd ned i bøjlerne, så du får dem op på mig igen. Nå. Udvæk de alle tilbage. Rigtig. Ligger. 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 Ja, ligger. Ligger. Godt, ligger. Du siger, så kan du følge det. Sæde i stedet for, ikke? Lige pludselig så er det dig, der bliver tilbage til far. Ja. Og nu, hvad der jeg har fået? Så skal jeg kigge lidt i, om der er noget spændende. Ja. Så skal du svømme helt senere. Jo, Ruby, han elsker kanelsteg. Jeg havde næste gang spist leverpostejsmadder. Det var ikke helt. Vi er op, så du smutter med det, at du bedre tilbage. Hvad siger du? Sådan! Ja, så skal jeg lige slå det til. Jo mere af det. Ja, det gjorde han. Vi kan trække til det. Jeg synes ikke, han var helt. Men det er det første, der kommer. Så nu satte jeg ham så stadig til sammen. Men jeg har ikke fået lov, at jeg skulle komme og kigge ham her. Men det må lure med. Det skal vi jo ikke tænke på. Det er fordi, han havde det. Jeg har lige solgt en hest til noget. Ja. Nå ja, hesten. Ingenting. Det er en gammel skole. Rigtig meget kedelig. Ingenting. Faktisk så havde de jo startet med at sælge den helt til politihesten. De lukkede ned. Skal vi kømme? Det er jo lidt til med hjem. Men jeg tøver lidt der. Det er sådan, at hun springer lidt og suger og se til det. Så det er ikke. Så det var fint nok. Det var bedre, når hun kom ind. Det er ikke så let at kigge til den, selvfølgelig. Så jeg har ikke fået lov. Du vil lukke den.
her i januar. De skulle have nogle flere, så de ligger en dag. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg synes, der var meget derfra. Hvad har du sat til salg? Der er meget. Hvad? Hvad kan den? Ja, og hvor det slet til. Sådan. Godt værk, ikke? Ja. Godt. Sådan. Tripper lidt. Ja. Det er på venstre side til at stoppe lidt op på. Stærkere. Det vil arbejde. Der kan du bedre forestille dig, ikke? Jeg troede, det var ret. Altså virkelig, og det er godt nok nej, når du går ned ad den ene side. Det er helt sikkert. Og lov for tilbage, at du går ned.
over midten. Og så har de jo lavet, så det burde være Lækkert. Det er godt, der er dumt.